Hvad? Ja, så skal du det. Det skal du gå sådan på. Jeg håber altså ikke, der er lyd på den her film. Jo, fordi at, hvad det hedder, bagdøren på siden på den der er åben. Ja. Den lyser rød, ikke? Jo. Jeg forstår bare ikke, hvad jeg skal gøre, når den sådan går ud. Må du selv om det er jo for, at den sparer bare strøm. Hvis sådan filmer stadig. Ja, det er ikke, hvor stærkt du fra. Det ser du, hvis du tænder den igen. Jamen, hvordan tænder man den, uden den sådan stopper? Er det her? Men det tror jeg nok, at der rører skærmen. Okay. Jeg skal bare røre skærmen. Jeg ved altså ikke, hvordan du vil have det filmet. Tranquila, Merche. Okay, stop.